Nu vil vi, mig og Tony, prøve noget, som aldrig nogensinde er set før. Det er helt nyt. Det er faktisk de første, der prøver det. Chili smating. Hot shit. Carolina Reaper Ghost Chili. Sådan en svend her hver. Og det er ind og tyk og ned, og så må vi se, hvordan det går. Har du noget til for inden? Held lykke. Du også hej. Hvad siger du? Skål. Var den slukket? Må jeg gerne få skumlemælk? Far, må jeg gerne få noget skumlemælk? Må jeg få noget skumlemælk? Hvorfor skal jeg stille? Er det min? Der er noget mælk. Og kom det i ørene. Sirup. Sukker. Godt. Hvordan synes du, det smager? Det vil vi bare en der med Tolly. Pizza. Hvad siger du? Den er pizza. Skrubskør, ikke? Skrubskør. Hvad gjorde du hovedet, nu gør det der frivilligt? Mor, det er min. Mor, det er min, du tegner i. Vi slukker her.